Jamen, velkommen til dagens parterapi. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvordan det er gået siden sidst. Hvis du, Frederik, vil lægge ud med at fortælle lidt om det. Ja, men det går jo egentlig meget godt. Men Nikolaj han spiser jo bacon, og det gør jeg ikke. Du svimmel, hvor spiser jeg meget bacon. Jamen, vi skal være i god form, vi skal være sunde, ellers vinder jeg aldrig Vejlefjordløbet. Nå, men vi har også vores træning over i KIF sammen. Den er altså god. Masser af energi. Så kan vi holde en evighed. Det var jo ingenting, det var ikke hårdt overhovedet. Og vi har jo også vores svømning sammen. Det er også rigtig godt. Meter intervaller. Er du svimmel? Og det var overhovedet ikke hårdt. Lad os gøre det igen. Ja. Er du svimmel, vi har svømmet langt? Og det var overhovedet ikke hårdt. Jamen, så er det jo slet ikke så slemt alligevel. Nej, så kan vi også bare lave en tur sammen. Ja, for det er slet ikke hårdt. Jamen, så vil jeg sige tak for i dag. Ja, kom. Ja, kom vi går.